1455 km op fra København. Ja. Og nu her på Venstre. Ja. Men der er ikke meget privat sted. Ja, men det er købt. Jo. Men hvis du får lov at få det lov til. Det ligger ikke bare ude på Lars Tændskidsen. Så du står på selv bilen. Midt inde i skoven. Og så får du et hus på den vej. Kommer der et hus, så du går ind, der bliver ryddet i to dage. Du kommer ikke ud på huset. Vi tog godt. Ja, det er også et andet skoven. Nej, det er perfekt. Ja, ja. Det er helt vanvittigt, så snilt der er. Men du får så længe den kongeløn på 25 meter. Jeg flytter mig lige på det. Ja, ja. Der bare sidder og kigger på dig en gang imellem. Det yder jo op og så også. Det er mere hjernen, som er kommet med.